Okay, først vil jeg lige forklare, hvordan et kulkraftværk det virker. Og det virker ved, at der kommer kul ind i kraftværket, som så bliver kværnet til støv, der bliver pumpet ind i selve forbrændingskammeret, hvor det forbrændes ved meget høj varme. Og det skaber så den her høje varme, der kan varme vand op, hvor det så vil blive til damp, der kan køre en turbine rundt, hvor der så kan blive genereret noget strøm. Og så vandet vil så løbe tilbage til at blive kondenseret igen, hvor det vil blive afkølet. Og det vil typisk ske ved noget koldt vand, og der har man også foreslået i, at man kan bruge det vand, som bruges til afkøling, til så at dyrke planter, som f.eks. bruges til biomasse, som man så kunne bruge til at fyre kraftværker med. Men det er lige en anden ting. Og så vandet vil så løbe tilbage igen og blive brugt igen. Og så vil det så, for forbrændingen vil der være en udledning, så en røg, og der vil der være et filter, der renser for partikler, som flyvegas og svovldioxid og nitrogenoxid og nitrogendioxid. Problemet ved ældre kraftværker er, at det ikke har et særligt godt filter, og nogle af de her partikler vil også blive udledt. Og hvis man så ser på kulkraftværker i tal, så omkring 41% af verdens energiforsyning i 2016 kom fra kulkraftværker, og det er derfor en meget stor andel, som dog er ved at blive reduceret, fordi man har fundet ud af, at det ikke er særlig godt for miljøet. Og fordelen det er, at den er billig, og det er også derfor, at den er så udbredt, og samtidig så er det en stabil produktion, fordi at man hele tiden kan fyre et kulkraftværk, og der derfor hele tiden vil være strøm og energi. Ulempen er dog en stor udledning af CO2, som bidrager til global opvarmning, altså et drivhusgas. Og desuden så er der også i nogle kraftværker en væsentlig partikelforurening, som giver en forurenet luft, der også er farlig for mennesker. At snakke om bølgeenergi, og der er 4 måder, man kan udnytte bølgeenergi på. Og det kan enten være ude på åben vand, hvor man har en kæmpe bøje, der så er løst sat fast til havbunden, hvor man så har sådan en tung ballast hernede, hvor så bølgen vil løfte den her bøje, og så gøre, at pumpen her går op og ned, der så kan køre en generator. Og så kan man også have det samme system, hvor den så bare er fast til havbunden, men hvor den igen, når bøjen kører op og ned, vil der køre en pumpe og generator her. Så kan man også have sådan nogle lange pølser, der ligger i vandet, hvor der er noget hydraulik herinde, der kan køre en generator, og så også energi, når bølgerne bevæger op og ned. Og så inde ved en kystlinje, kan man så have sådan en pind, der går ud her, der kan bevæge sig sådan frem og tilbage efter bølgerne. Og så vil der være en luft herinde, som vil blive presset sammen og skubbet ud igen og igen, alt efter bølgens bevægelse, så vil kunne køre en turbine, der sidder fast i en generator, og så også skabe energi. Og i 2016 er der ikke noget bølgeenergi, fordi at teknologien ikke helt er blevet udviklet endnu. Og det skyldes også en af ulemperne ved det, at kraftværkerne de har meget svært ved at modstå det hårde pres gennem bølgen. Fordi at de simpelthen ikke kan holde til det at gå i stykker. Og så nogle andre ulemper, det er, at det er nogle meget dyre kraftværker, fordi teknologien skal være så kompliceret for, at de netop kan holde til det.
Og så desuden er det ikke en stabil energikilde, fordi der jo ikke altid er vind, og derfor ikke altid bølger. Og så snakker man også om, at der er en mulighed for, at man kan påvirke miljøet negativt, fordi man jo stopper bølgerne. Og derfor skaber man jo en ændring i miljøet, som man ikke helt kan bedømme konsekvenserne af. Fordelene det er altså, at der ikke er nogen udledning af partikler, som vi så på kulkraftværkerne. Og desuden så er der rigtig meget vand på kloden. Kloden består af 70% vand. Og bølgerne, de har helt vildt store kræfter, som ligesom er uudnyttet lige nu, hvor man potentielt set bare vil kunne udnytte naturens kræfter på en positiv måde. Så den sidste ting, jeg vil snakke om, det er geotermisk energi. Og det fungerer ved, at du egentlig bare borer ned i jorden, og så vand, der ligger langt nede i jorden, gerne i sådan noget, man kalder for et porøst sandstenslag, fordi at det er nogle sten, hvor vandet let kan blive transporteret igennem, fordi det ikke er særlig hårdt materiale. Og derfor kan vandet også ligesom diffundere igennem og komme hen til boring. Men så borer man ned, og så trækker man det varme vand op, hvor man så kan bruge det til fjernvarme. Man kan også godt bruge det til energi i kraftværker, men der skal du have noget meget varmt vand, altså kogende vand, og så skal man, hvis man bor rigtig langt på Island, er det lidt bedre, fordi de har nogle kilder deroppe, men for at få det kogende, men det er også en mulighed, at man kan ligesom få et kraftværk, og så vil man jo så bare køre det op, og bruge dampen derfra til at køre en turbine. Men lige nu i Danmark bruger man det til fjernvarme. Og man siger, at for hver kilometer man borer ned, stiger temperaturen med 30 grader, så hvis man ligesom skulle have kogende vand, så skal man de der sådan 3-4 kilometer ned i jorden. Og ja, så er der 3 mindre værker i Danmark. På Island er de ret gode til det, fordi de har de her varme kilder, og det er også temmelig udbredt i USA. Fordelene ved det er, at man ikke rigtig har den her udladning af drivhus, så er det i modsætning til bølgeenergi en stabil energikilde, fordi at det varme vand fra jordens indre ligesom ikke forsvinder. Det bliver ved med at være der, fordi at jorden ligesom har det her meget varme indre, der hele tiden, hvor vandet hele tiden vil blive varmet op indenfra. Og ulemperne det er, at det er meget omkostningsfuldt at bore så langt ned i jorden. Og desuden så er der også risiko for jordskælv nogle steder, har man set, eller en øget risiko for det, fordi at man ligesom ændrer på hvordan jordlaget er nedenunder, og det kan åbenbart have en indflydelse på pladerne og deres bevægelse. Det vil nok ikke være et problem i Danmark, fordi vi ikke har problemer med jordskælv. Men problemet ved det også, det er, at det vand, man trækker op, det indeholder drivhusgasser, og det kan også indeholde andre farlige stoffer, som man helst ikke vil have udledt i miljøet. Og derfor bruger man også, altså når man så gør det, så det vand, som man ligesom bruger til at varme et eller andet op med, enten et kraftværk eller noget andet vand, som man bruger til fjernvarme, det vil man så også pumpe ned i jorden igen, fordi man altså ikke har lyst til at bruge det her temmelig giftige vand. Ja. Det var så et bud på en gennemgang og et bud på nogle energikilder. Ja, og bare lige overordnet for at sige, i forhold til de forskellige energikilder, så kul
er man i gang med at nedbringe, fordi det netop er en stor forureningskilde, så derfor vil man ikke kunne dække hele verden, eller man vil godt. Det er selvfølgelig også kul er også en begrænset ressource, men det vil ikke være oplagt, og man har ikke lyst til, at hele verdens behov skal dækkes af kul, netop fordi det er forurening, og man er i gang med at nedbringe forbruget. I forhold til bølger, så er der ikke rigtig potentiale for, at man kan dække hele verdens forbrug, fordi der ikke er kyststrækning nok med store bølger, og ude i verdenshavene kan man heller ikke lægge de her bøjer over det hele. Så derfor er der heller ikke potentiale for at dække hele verdens behov, men måske noget af verdens behov. I forhold til geotermisk energi er der heller ikke potentiale for at dække hele verdens behov, fordi det kun er nogle få steder, man kan bruge det, men man vil dog kunne bruge en del af energiandelen vil kunne komme fra geotermisk energi.